vi ønsker for Silkeborg i fremtiden, det er, at vi får nogle unge og nye kandidater, eller nye byrådsmedlemmer, som vi kan få nogle beslutninger, der gavner de unge, og ikke de ældre i så høj grad som nu. Og vi vil gerne foreslå, at vi sætter gang i vores ungdomsliv her i Silkeborg. Så synes vi ikke, at ungdomslivet er synligt nok i det store billede. Vores drøm på Silkeborg er, at der kommer et universitet her i byen, så det er nemmere for de unge, at tage en uddannelse, en videregående uddannelse her, i stedet for at skulle hele vejen til Aarhus, København eller Aalborg. Hvad skal jeg gøre? Vi kunne godt tænke os, at der kom noget mere kultur i Silkeborg, at det blev styrket lidt mere. Ja, vi synes det bliver lidt kedeligt, altså der skal være noget mere musik og lidt mere gang i det. Jeg synes, at der skal være gratis busser i Silkeborg Kommune. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad I vil gøre ved det høje antal af manglende lærepladser i Silkeborg Kommune. Jeg kunne godt tænke mig at vide, hvad I vil gøre for at gøre Silkeborg mere attraktivt for unge mennesker. Jeg vil bare sige, at den nye arena, det er bare spild af penge. Og jeg har kun 2 sekunder tilbage. Satan. Jeg interesserer mig ikke ret meget for politik, men jeg synes, jeg skal stemme alligevel. Hvis man beslutter sig for ikke at være med i demokratiet, så er man også selv ud om det. Derfor handler det om at tage indflydelsen, når den byder sig til, og det gør den ved kommunalvalget. Så husk at stemme. Hold da kæft! Fri chokolade! Du har din stemmeret. Din stemme er værd at blive hørt på. Stem nu bare for helvede, mand. Idioter.